Nu er der 8 minutter og 16 sekunder Nej, der findes til relevant tæppefald. Tæppefald. Du skal dø. Jeg skal dø. Dronning Margrethe og Jynke og hele... Og hele alfabet skal dø. Det er vi borte, og der vil ingen være tilbage til at fortælle vores historie. Vi vil være forsvundne og glemte. Om lidt er festen slut. Men det fede er, at i aften, der dør vi alle sammen, samtidig, og vi dør sammen. Man siger jo, at vi fødes alene, og vi dør alene. Men i hvert fald halvdelen af det udsagn. Hold det, så er vi døde. Værsgo, vi er døde nu. Op til nu, vi er døde. Nu står der 0-0-0. Vi er byen vejlede til undergang. Vi er døde nu. Jeg tjekker lige, Sten Kramhøft. Hvad sker der her? Tjekker vi stadig? Altså, jeg har lige noget op på rammen. Jeg sover i hvert fald. Nej, vi er ikke døde. Åh, godt. Så er der Mungo på DRK, og der er Tom Hanks på DR1. Ja. Ja, DSB kører til tiden, så... Det lyder bare til... Jeg havde lige stillet mig her ved en dejlig bassist. Det er altid godt at stå ved en bassist, hvis man bliver bange. Tak for støtten. Nu er vi døde. Hvad med alle jer ude i publikum? Er I okay? Der er ikke rigtig kommet lys endnu i koncertsalen. I er der! Sådan der! Yes! Der er liv i DR's koncertsal. Jeg tror, det betyder, at der er liv i hele Danmark, og måske også på hele kloden. Men lyset er i hvert fald gået her i koncertsalen. Godt, du havde nødlys med. Har vi hul igennem ud til verden, Sten Kramhøft? Ja, altså, jeg tror, vi har noget igennem. Altså, vi kunne måske prøve at komme ud til vores korrespondenter og se, om der er sket noget andre steder i verden, hvis... Er der nogen, der kan fortælle, om vi har hul igennem til nogle af vores korrespondenter? Vi har hul igennem til Jan Gindberg. Til Jan Gindberg, ja. Er du med os, Jan? Op i Nordjylland! Er du der? Jeg venter. Jan Gindberg. Flotte Jan. En af Danmarks ældste komikere, som befinder sig... Rasmus, vi kan ikke... Har vi mærket noget? Nej, det har været helt roligt. Ja, nej. Det er roligt. Rimelig stille her i Nordjylland, vil jeg sige. Rimelig stille her i Nordjylland. Og hvad med nede i mandesavnet? Vi prøver at sætte en video på og få den til at fungere. Ja. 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 Der er sgu ikke sket det store her. Okay. Mærkede I noget? Hvis det sjovt er tyder... Var det i Nordjylland? Lidt rumlen i maven fra en bøf. Jeg fik det tidligere på aften måske. Okay. En lille rystelse. Se. Det var egentlig det. Jeg sagde jo. Ja. Vi er stadig i Nej, vi er døde. Vi ved det bare ikke. Nej, det er jo tryk bekymring for, hvordan København skulle klare det. Har du nogen kommentarer? Vi prøver at stille op til Kåre fra Beredskabsstyrelsen. Han var i hvert fald i meget sikre hænder derude. Kåre Kvist. Jeg er stadigvæk i meget sikre hænder. Vi sender live fra døden, som altså i det her tilfælde er et industrikvarter i... Det er live fra døden. Vi sender live fra døden. Stemningen er her lidt ligesom, når svigermor kører ens spritnye sportsvogn ud over Møns Klint. Det er blandede følelser. Fordi på den ene side, så er vi jo glade for, at der stadig er puls. Og på den anden side, så har vi jo håbet på, at jorden gik under, så vi kunne træde karakter og ligesom gå ud og vise, hvad de her mænd i Beredskabsstyrelsen, ikke mindst denne mand i den tætsiddende gummidragt, er gjort af. Jeg håber på det værste, prøver at bevare, at pessimismen holder masken, var jeg lige ved at sige. Og skulle der ske noget derude, skulle undergangen bare være en lille smule forsinket, så vi er helt sikre på, at vi er der. Godt. Det er dejligt at vide, Kåre. Så skal vi til Bukarest i Frankrig. Hvordan går det med UFO-folkene?
Ole, ja, det går meget godt. Der er ikke... Jeg er her i jubelen, og der er ikke sket noget. Der er ikke nogen UFO endnu, og det er sådan set den gode nyhed. Den dårlige nyhed, det er, at franskmændene hernede siger, at jordens undergang egentlig først sker kl. 0.32, altså efter midnat. Så det kunne godt være... Det kan du ikke regne med. Ja, det kunne godt være, at du skulle holde Gindberg nede i den der bunker lidt nu. Han har lovet at blive der en uge med alle hans mandevenner. Men nu har jeg fået en linje igennem til Honduras, hvor min svigerfar, Claus Wulff, er. Svigerfar, er du med os? Ja, det er det, Rasmus. Var det godt at høre din stemme, Claus. Sig mig en gang, Rasmus, jeg er bekymret. Hvordan går det om den der koncertserie? Er I der stadig alle sammen? Jeg hørte godt, der er noget lys. Jamen, der er stadig ikke noget lys, men vi er her, og vi har lys inde i os. Og Claus... Hvad så med de der... Ja? Jeg ved, at du befinder dig oppe i Maya-ruinerne, oppe i Kopang. Jeg sidder midt inde i Kopang-ruinerne, så tænker jeg komme ind i Maya-kulturen i øjeblikket. Jeg sidder det, der hedder Akropolis herovre, den nordøstlige Honduras, inde i Kopang-ruinerne. Ja. Og det er meget tæt på grænsen til Guatemala. Her er en enorm masse udlændinge, og det er også dejligt at se, at mange honduraner er kommet ud af hullet for at komme her til at prøve for første gang at forstå deres egen indianerkultur. Så der sker mange ting her på øjeblikket, men du må være klar over, at vi har meget, meget, meget mere tid herovre til at afgøre, hvornår verden går under. Vi har i hvert fald 6-7 timer. Det beklager jeg. Det er orden, Claus. Det er dejligt at høre din stemme. Jeg blev helt rørt, fordi vi var lidt bange for, hvad der egentlig ville ske her kl. 22.13. 18.13. Men, og hvordan ja, har det. I har det alle sammen godt derovre? Ja, det har vi da. Vi bærer det sådan mere alvorligt herovre, fordi alt det her betyder meget for de oprindelige folk, fordi ja. Det her arrangement og alt det, der foregår, det betyder heldigvis en ny besættelse på de her ting, og en større plads til disse mennesker, der har vist nu. Og det tror jeg er meget vigtigt at huske på, at jeg skal ikke have ballade her, at det er meget, meget vigtigt, at der bliver en synliggørelse af de oprindelige folk. Det er rigtigt, og det vender vi faktisk også tilbage til om lidt. Tak fordi du var med os, Claus. Hils Karol og gerne hjælpe alle sammen. Det er godt.